Hej, mit navn er Torben Nielsen. Det er mig, de kalder kajaksmeden. Jeg reparerer udstyr, kanoer, kajakker, både klubber og for private. Og har du en kajak eller noget udstyr, som trænger til at få en kærlig hånd nu her inden sæsonstarten, så må du ringe og sige til. Du kan se meget mere på min hjemmeside på www.kajaksmeden.dk. Der kan jeg altid træffes via telefon eller mail. Så du er velkommen til at kontakte mig, hvis der er noget, jeg kan hjælpe med.